Hej. Og velkommen til mit show, Grine eller Græde. Det her show, det handler meget om den der ambivalente, frustrerende følelse, man nogle gange kan have, når et eller andet er sjovt, men samtidig også virkelig sørgeligt. Men det her med at grine og græde, jeg kunne ikke bare blive ved med at grine af verden og de ting, der skete. Så her for nyligt besluttede jeg mig for at stille op til Folketinget for partiet Alternativet. Og der kom verdens mindste. Hey! Ja, hvilket er meget sigende for den medfølelse, jeg fik fra vælgerne. Der tror også, der er nogen, der har stået i valgbåsen sådan, ja, så lad gå. Jeg fik ikke lige helt nok stemmer. Men jeg fik da lov til at føre valgkamp. Og det var da det hele værd. Bare lige, hvis nogen overvejer at stille op til Folketinget. Det er fedt. Sådan lige at stille sig op på en eller anden station ude i Københavns omegn kl. 6 om morgenen og dele flyers ud. Til mennesker, der ikke har fået deres morgenkaffe endnu. Men det elsker de derfor. Det gør de da helt sikkert. Hej, jeg vil gerne redde verden. Ja, jeg vil gerne forværre mig. Der var en morgen på Lyngby station, hvor jeg står der og prøver at være entusiastisk, og så kommer der den her teenagepige gående med ring i næsen og ser mig og plakaterne, og hun bliver meget glad. Det er de mægtig hyggelige og råber sådan lidt, ja, Alternativet, I de niceste! Og der kunne jeg godt mærke, forretningsfolkene på Lyngby station den her morgen blev ikke sådan super imponeret over mig og mit parti, når sådan en teenager smider en grammatisk vederstyggelighed af en anden verden. Så jeg kan godt med, at jeg er nødt til at redde situationen, og jeg kigger på hende og siger, ved du hvad, tak for ros. Det er virkelig pænt af dig, men nu værner jeg meget om dansk sprogbrug, ikke? Det hedder jo de mest nice. Ja, det er lidt fjollet. Men inden valget, så hver eneste gang jeg nævnte Alternativet for nogen, så nævnte de altid kødet. Det er jer, der vil begrænse vores kød. Og det var heller ikke min favoritidé i programmet. Det var det ikke. Altså, jeg sad med Uffe inden, sådan, da jeg overvejede, om jeg skulle stille op. Jeg sagde, prøv at høre, Uffe, mand. Eller det kaldte jeg ham ikke. Så stor en idiot er jeg ikke. Men jeg sagde, prøv at høre, det der, det er jeg heller ikke fan af. Altså, nu holder jeg meget af sådan en meatlovers pizza nogle gange til morgenmad. Så kan vi tale om det? Hvad gør vi her? Jeg foreslår jo, altså hvis jeg skal nøjes med 100 gram kød om dagen, ikke? Så skal jeg bare også lige have lov til at spise jeres døde. Ja, Uffe var heller ikke vild med planen. Men det var sådan lidt, det hele handler om bæredygtighed. Og der er sgu da ikke noget mere bæredygtigt, end at når moffer er død, så holder jeg grillfest. Og Uffe kiggede også på mig sådan lidt, nej, den går ikke. Grillen er en CO2-bombe. Du bør koge ham. Om det er alternativ-jokesene, så er de af vejen. Jeg skal i stedet for fortælle jer muligvis om det værste øjeblik i hele mit liv. Jeg var inde i biografen og set Toy Story 3. Det lyder meget fint, ikke, til at starte på, men nej. Jeg tog der ind på en date med en pige, og det der så sker, eller hun var på min alder. Der er ikke noget Rudi Frederiksensk over det her. Altså, jeg er ikke den nye Jeppe Kofod. Nej, vi kunne bare begge to godt lide tegnefilm, men jeg vidste godt, det var en farlig plan. Fordi der er det med tegnefilm, at de får ret nemt mig til at tude. Jeg ved ikke, hvad det er, men det er som om, altså, The Notebook, Schindlers List, jeg er pisse ligeglad. Men hvis en eller anden bamse i en Disney-film slår sin albue, så hulker jeg. Jeg ved ikke, det er muligvis fordi, altså, jeg har haft en bamse. Jeg har aldrig haft en jøde. Eller i hvert fald ikke en, jeg var knyttet til. men derfor så, jeg var godt klar over, at det her, det kan gå galt på et tidspunkt og sådan noget. Men det var jeg beredt på. Og så, nu ved jeg ikke, om I har set Toy Story 3. Om det er godt, for jer, der ikke har, så har I dummet jer. Det er en fremragende tegnefilm. Og nu har jeg tænkt mig at spoile helt lortet. Sådan er det er jeg nødt til. Den ender godt. Bare lige hvis nogen sidder og tænker, Disney-film, de kan gå alle veje.
den ender fint. Der er ikke sådan en mærkelig lille plot twist lige pludselig, som jeg ville ønske, der snart var i en Disney-film. Sådan lige få den lille havfru director's cut, hvor Ariel bliver voldtaget, eller et eller andet. Kan ikke råbe om hjælp. Men den her, den ender fint, og det, der sker, det er jo, at Anders, som har haft det her legetøj i 3 film, han er færdig med at lege med det. Fordi nu skal han på universitetet, men heldigvis længere ned ad vejen, der bor der en lille pige, der godt gider at lege med det, fordi hun ikke har hørt om fedt legetøj. Så han er på vej ned med kassen der, og jeg kan godt mærke, okay, det her det er afslutningen, helten har klaret den, nu får hun kassen, jeg græder en kende, rulletekster, hjem og knip. Fordi jeg kan godt multitaske, jeg kan godt græde og tænke samtidig. Og altså, jeg føler med Woody og vennerne, men jeg føler noget mere for min egen Woody og hans venner. Så man laver lige sådan en hurtig cost-benefit-analyse, fordi det ved de fleste mænd også godt. At så fælder man lige et par tårer, så sidder hun og tænker, nej, han er i kontakt med sine følelser. Og så vil han måske ligge ske bagefter og sådan noget. Så gør det ikke så meget, hvis det gør lidt ondt, når han kraniepuler mig. Altså, sådan en analyse har man da. Altså, og der sker så det, at gutterne inde ved Pixar, der har skrevet den her film, de vælger bare at stikke mig en mavepumper af de grundige for min kynisme, fordi i stedet for bare at give pigen kassen og få det overstået, så får vi sådan en 8 minutter lang montage, hvor hver eneste forpulede karakter bliver hævet op af den der kasse, og den lille pige, hun er slet, nøj, og Anders står og fortæller, det er Woody, og så bare flashbacks og sådan et klamt klipshow lige ind i mit ansigt, bare med følelsesporno over det hele, fordi de vælger at koge mere suppe på den der afslutning, end når Ekstrabladet koger suppe på en bænderscoring, ikke? Så lige pludselig hver eneste fucking dinosauren, og den der mærkelige hund, og den der telefon, der ikke har sagt en skid i 3 film, altså, og til sidst sidder jeg bare der og sådan, mine 3 romantiske tårer er bare blevet til en orgie af snot og vand i mit ansigt. Og bare siger, Mr. Potato, han klarer den også. Det er godt. Og så går lyset i biografen op, og jeg kigger på min date, og jeg kan godt se, det er slut. Hun kigger mig med sådan meget nedlidende øjne, men det er bare helt sådan, du kommer til at gokke i aften, Anders mand. Og mens jeg sidder der med snot og tårer i hele ansigtet, så kan jeg ikke lade være med at begynde at grine. Fordi det er simpelthen så dumt det her. Jeg sidder bare og tænker, fuck jer, Pixar! I fucking kokblokkede mig med jeres forpulede, fortryllende dramaturgi! Herfra bliver det lidt mere alvorligt. Men dog ikke så slemt. Men det næste, vi skal til, det er en familiefest i Kerteminde for nogle år siden. Hvor min moster Kirsten, som er pensioneret skolelærer, sidder og fortæller om sit arbejde. Og hun fortæller også om, at hun underviste i seksualundervisning. Ja, det er jo et spændende område. Men hun siger så, det første, jeg fortalte børnene, især drengene, var, at det porno, de kiggede på, var hamrende urealistisk. Og der kan jeg godt mærke. Det her kunne godt blive en diskussion. I min pornoerfaring, og jeg gætter selvfølgelig bare her, den er nok en kende højere end moster Kirstens. Og min far kigger over på mig med sådan en blik, eller den her, eller du bare ligger, Anders mand, ikke? Der kender han mig ikke godt nok. Fordi moster Kirsten følger op med sætningen, ja, i virkeligheden er sex jo slet ikke sådan. Og der tyrer jeg bare min rejgaffel i tallerkenen, og så bare, nej. I virkeligheden er det sex, du har, slet ikke sådan. Og det trænger børnene ikke til at vide. Det er der ideelt set ikke nogen overhovedet, der har trænger til at vide. Altså, og jeg synes lidt, det er pisseflabet sagt. Fordi ja, det sex pornoskuespillere har, er bedre end det sex, du har. Det er egentlig det, du siger. Men du er ikke sex-volvoen. Det er ikke dig, der sætter standarden, vel, moster Kirsten? Du er ikke 10-tallet, vi måler andre ud fra, sgu da. Og jeg synes, det er så provokerende, fordi der er jo mennesker i pornoindustrien, der virkelig gør sig gode og øver sig. Og Rocco Siffredi, jeg mener det. Der vil være flere gange i det her show, hvor I sidder og tænker, mener han det der? Ja, fuck, jeg mener det. Det skal I ikke være i tvivl om. Altså, undskyld, men Rocco Siffredi, for de jer, der kender ham, han er 50 år gammel nu. Han har stadig sixpack. Det er en mand, der går op i sin karriere. Og altså, skidt pyt med mændene, altså, det er kraftet med kvinderne i pornoindustrien, der virkelig kan noget. Altså, der er sådan nogle små spinkle apparater på 1,5 meter, ikke? Som stadig alligevel kan tage sådan en dunhammer på størrelse med min underarm op i røven og få en sprøjteorgasme samtidig. Det er sgu da en præstation. Det har nok taget lidt dedikation og lidt øvelse at komme frem til at kunne det. Det er ikke også moster Kirsten. Så det skal du ikke sidde og nedgøre, når du er mentor for børnene, bare fordi du er bange for analsex. Så må du holde din misundelige kæft og øve dig noget mere.
Ja, stemningen til sådan en familiefest tager selvfølgelig lige et dyk, ikke? Nej. Men min onkel gav mig sgu da ret. Men jeg ved godt, vi sidder og tænker, ja, men der er jo noget skuespil i det, og bla bla bla. Jamen, og pornofilm sætter muligvis nogle lidt urealistiske standarder og forventninger til kvinder, som tror, at de kan få så mange orgasmer ud af et samleje. Mange så også kigger på det og tænker, det kan min drøbel ikke være med til. Men det er jo eliten, der er med i de film. Og heldigvis for det. Altså, ellers ville vi da ikke gide at kigge på det. Nu, jeg vil påstå, at jeg er sådan okay selv til at knalde. Tak for det. Ja, der hang du dig selv ud, det er jeg altså ked af. Er det virkelig skidt? Jeg har ikke engang bollet dig. Endnu. Men jeg vil bare sige, jeg er vel okay, men jeg er ikke der, hvor jeg ville kunne tage penge for det. Og sgu ikke nogen, der vil give entré. Men det er fordi, det er jo de bedste, vi gerne vil se. Inden for alting. Det er det også inden for kultur og inden for sport og sådan noget. Men det var da aldrig gået, at en idrætsteam startede med, at læreren står sådan lidt, ja, drenge, så gør vi klar til fodbold. Men det der Premier League, I kigger på i tv, det er hamrende urealistisk. I virkeligheden er fodbold slet ikke sådan. Når mig og drengene hopper ud på kløvermarken, så hugger vi den sgu ikke ind for de afstande, så I slapper bare af. Vi lever i et land, hvor Niklas Bentner er toppen af fodbold. Det skader sgu nok ikke, hvis de små får lov til at drømme en kende, vel? Fandme også en lortet musikteam. Ej, det der Beethoven, det er for kompliceret. Det skal I ikke bekymre jer om, unger. Nej, hvis Patrick bare køler en xylofon på gulvet, og Anja, hun hoster det sidste af sin astma op i en blokfløjte, så har vi en symfoni. Så længe I skriver en jovial tekst med et eller andet produkt, alle kan lide, og så smider dancehall beat under, så skal lortet nok komme på B3, jo. Her kommer Sucky Reference and the Neverminds med deres sommerhit, Rugbrødholder. Nu skal der ikke gå sådan helt vildt Madsen i den, hvor alle jokesene er mig, der sætter nogen på plads. Nogle gange er det også omvendt. Der var en sen nattetime i New York engang. Klokken var blevet 3, og det ved jeg præcis, til trods for, at jeg var smatvissen. Fordi der sker nemlig det i New York, at når klokken er 3, så lukker det hele lige. I byen, der aldrig sover. Og der står jeg helt danskervissen og klar til at holde den kørende til klokken 6, hvor jeg regner med at kaste op. Så jeg er rasende. Det ved folk, der kender mig godt nok til at vide, det her, det er der en dørmand, der skal høre på. Men det var der så ikke lige nogen dørmand, der gad at høre på. Så pludselig står jeg bare på en tom gade og er rasende over, at Frank Sinatra må have været verdens største svagdrikker, hvis han ikke opdagede, at den by kampsov. Og uden jeg sådan rigtig forstår det, så er jeg lige pludselig havnet i snak med en rigtig sød, classy ung pige, der godt gider at høre på det her lort, åbenbart. Og hun er virkelig sød, meget classy tøs i hendes lårkorte og hendes dunjakke og hendes glashæl. Men det har jeg overhovedet ikke opdaget. Altså, jeg tror bare, det hele kører takket være min naturlige charme og vittige væsen. Men på et tidspunkt, mens jeg står og fyrer lort af, så nævner hun jo så, at hvis vi skal fortsætte med at hygge os, så er der nødt til at være nogle penge involveret. Ja, det slog mig også som en våd klød i ansigtet. Åh, satan da. Jamen, hvad vil du give? Og man kan også forstå, at det var ikke den vej, transaktionen skulle foregå. Det er fair nok. Det havde også været en kort forhandling af noget af et coin-offer. Så jeg står sådan lidt med hende og siger, men behøver vi virkelig penge for, at du og jeg kunne elske? Jeg står og prøver at krejle en handel, det er egentlig det, der sker. Og så siger hun så, nej, jeg har moral omkring det her. Hvilket, ja, det synes jeg nemlig også var en skide spændende udtalelse. Det er i min kongehestebrænder. Så jeg kigger på hende og siger, undskyld, så at tage penge for sex er den moralsk korrekte løsning lige nu? Hvortil hun smider en visdomsbombe af Hiroshima-ske dimensioner i hovedet på mig. Og den får I på originalsprog, for den vil eksplodere. Hun kigger mig durk i ansigtet og siger, yeah, I can't go home to my kids and tell them I turn this pussy loose for free. Og der står jeg lige og summer på den i en landsekunds tid, hvor jeg bare tænker, hold da kæft, Beyoncé, held og lykke med nogensinde at komme på så meget girl power. Jeg står også bare og tænker, det har du fuldstændig ret i. Det har hun.
Altså, hun lever i en verden, hvor hun er nødt til at tage penge for sex. Fair nok. Det kan hun være tvunget til. Det kan også være, hun gør det frivilligt. Det er jeg pisselig glad med. Hun har min respekt, uanset. Men jeg når også lige at tænke, lad være med at fortælle dine børn om dit job. Jamen, jeg beklager, dame, men du har altså et arbejde, de ikke skal høre om. Det er lidt synd. Altså, kommer jeg så frem til, derfor er det skide synd som prostitueret. Du kan ikke komme hjem til ungerne selv efter en god dag. Med et bund fuld sædler sådan helt. Se, unger! Jeg stødte på en bus fuld stive OB-fans. Yeah! Lige så snart jeg får noget is på røvhullet, så skal vi til LaLandia! Det bliver ikke den bedste dag. Og jeg synes sgu, det er lidt sådan, at prostituerede er nødt til at holde det hemmeligt for deres børn. Fordi du får spørgsmål. Og sådan, hvorfor går du så mærkeligt, mor? Ja, når mor siger, hun slider sin røv i laser for din skyld, Junior, så mener hun det faktisk bogstaveligt. Men jeg har virkelig tænkt, at det er sgu sådan, altså, hvorfor er det sådan? Og det er jo klart, at alle mennesker har det sådan, hun kan ikke være glad, hun kan ikke være lykkelig. Nej, sådan prostituerede, nej, de findes ikke glade, det gør de ikke. Kunne det hænge sammen med, at alle andre synes, de har det værste job i hele verden? Fordi så tror jeg, at enhver vil få nedtur på. Altså, når selv skraldemænd bare kan stå med 2 arme dyppet i lort og kigge på en eller anden ung pige i en minkpels og tænke, det er for ulækkert det der, det kan hun ikke være glad for. Hvad er det for noget pis, mand? Min revisor er kvinde, og jeg talte med hende om det. Hvor hun ligesom sagde, jamen Anders, de sælger sig selv. Det kunne jeg simpelthen aldrig gøre. Og så måtte jeg lige forklare hende om efterspørgsel og udbud, ikke? Men jeg er ret sikker på, at der er pænt mange prostituerede, der tænker om revisorarbejde, at det kunne de aldrig gøre. For det er mega kedeligt. Det er derfor, folk betaler dig for det. Men de fleste mennesker godt gider at knalde deres egen kæreste. Ergo luderen har trods alt et lidt sjovere job. Men jeg synes, det er skidesynd, at der er den her stemning omkring det. Og det er jo klart, at enhver kan nærmest tales ned. Nu ved jeg ikke, hvad laver du? IT-support. IT-support, og hvad hedder du? Louise. Hej Louise. Og hvad, IT-support, hvorhenne? UC. Hvor er min 100 megabit forbindelse, Louise? Ej, okay, men gør det dig glad? Ja, det kunne I godt høre, hun trak på, ikke? Jamen, nu ved jeg ikke, det er bare mig. Jeg tror ikke på myten om den lykkelige IT-supporter, det gør jeg. Hvis du mødte mennesker, der reagerede sådan der hver gang, så ville du da heller ikke være særlig glad. Det er lidt det, den ligger. Hvorfor har vi sådan en kulturel standard omkring prostitution på den måde? Jeg synes, det er skidesynd. Jeg ville håbe, at man bare kunne behandle dem helt almindeligt. Og mødes efter fyraften, og de var sådan helt, hey, hvordan er IT-supporten? Det er lidt hårdt, jeg arbejder for UC, ser du. Og hvordan er prostitution op? Alle vil have svensk, mand. Min albu er færdig. Og det... Nå, okay, jamen lad os drikke en bajer. Med venstre arm til synligheden. Altså, lad os bare hygge os. Jeg vil ønske, de kunne sige det til deres børn. Jeg tror ikke, de ville blive mobbet, hvis nogen frygter det. Nede i skolegården. Min far kan tæve din far. Men min mor får penge for at piske din far, så... Hun har lige købt mig en PlayStation 4, fordi han betaler dyrt for at blive tisset i munden, mens hun giver ham lussinger og kalder ham Miss Piggy. Er du sikker på, at du ved det her i skolegården? Ja, jeg har fundet ud af, hvordan jeg undgår det her med at få mine børn mobbet. Det er en ret smart finte. Jeg lader være med at lave nogen. Ja, det kan sagtens lade sig gøre. Jeg er 34. Jeg har 0 børn. Okay, ja. Det er lidt unfair, ikke? Fordi alle andre komikere er sådan, jeg skal være mor, jeg skal være far. Så klapper I. Eller, jeg skal være far. Men okay, det er mere bare sådan... Jeg synes, graviditet er den værste af alle kønssygdomme. Det er selvfølgelig en personlig indstilling, men der er også lidt om det. Når vi er 7,3 milliarder mennesker på planeten, og tallet bliver ved med at stige, og stagnerer ved måske 10, måske 11. Og alligevel har vi politikere her i landet, der stadigvæk mener, at vi skal lave flere. Özlem Cekic og Henriette Kjær har været sådan, nej, vi skal lave børnetallet op. Der er også nogle af de kloge politikere, der har sagt det her. Jeg synes, det er så vildt. Hvad er det for en total mangel på global indsigt? Og så samtidig har jeg fundet ud af, hvorfor vi laver dem. Hvorfor vi bliver ved. Det er, fordi børn er pisse vanedannende. Altså som i narkoagtigt vanedannende. Det kan jeg jo se nu. Jeg har venner, der får børn. Og det er til at se, når deres lille klump lort der gør et eller andet. Jamen, endorfinerne eksploderer inde i hovedet på dem. Sådan helt, der findes ikke et bonghoved stort nok til at give dem samme lykkefølelse. Der er ikke noget pulver, de kan proppe i næsen, der giver helt så meget optur, som når Junior han pøller i blæen og siger, altså... Og det er jo klart, så kan man se på dem, altså de får et barn,
Det ødelægger deres liv. Og så får de et mere. Undskyld mig, men er det ikke klassisk junkie-adfærd? Og ingen gør noget. Eller nej, jeg har fået en til, nej, hvor dejligt. Hvad fanden er det for noget at sige? Det er jeres venner. Jamen, der virkelig, jeg synes, når man sidder og taler med nybagte forældre, det er ligesom at tale med en junkie, der ikke har indset sit problem. Det er den samme smør, de fyrer af. Det er det sgu. Det er det samme lort. I skal bare skifte ordet barn ud med ordet narko. Så vi hører, det er de samme undskyldninger. Sådan helt, jamen Anders, altså selvfølgelig, livet er anderledes nu. Det er det, altså, efter vi har fået narko i huset. Det er det. Er det ikke også, Karina? Jo, altså, du får ikke meget søvn længere. Det gør vi ikke. Hej, vil med narkoen rende? Nej. Altså, og sexlivet, det går også lidt nedad. Det gør det, altså. Men du må forstå, Anders, det er sgu det værd, du. Når man sidder der om aftenen med narko i armene. Så er det bare som om, der forstår vi godt, at livet handler om narkoen nu. Men det gør det. Jamen, man får nye prioriteter, ikke, Karina? Jo, det gør man. Altså, det gør man sgu. Altså, der er selvfølgelig heller ikke penge til meget andet. Altså, narkoen tager hele budgettet, ikke? Men det er et særligt følelse, Anders. Jeg kan ikke forklare, du er nødt til at prøve det selv. Okay, det er pusher-snak. Nu stopper du. Du skal ikke lokke mig ned i det pis der. Og det er lidt, det starter jo på samme måde, som meget narko gør. Altså sådan lidt som rygning, for eksempel. Du kommer til en fest. En veninde har taget en pakke smøger med. Så er man sådan, kan jeg prøve en af dem? Ja, whoops, så har du nikotin i blodet. Så er du fanget. Som umiddelbart, som jeg ser det, så er det det samme med babyer. Kommer til en fest, en eller anden veninde har en baby med. Må jeg prøve at holde den der, Michelle? Nej, mand! Så får du den i arm, og så bum, så har du Bernotin inde i systemet, og så trænger du bare lige derfra. Så starter cravingen, ikke? Og så begynder man på gateway drugs, og får en hund eller en kat eller et eller andet. Så er den ikke helt hjælpeløs nok, så du har brug for en kæreste. Og så derfra, så trapper du bare op. Der er ikke nogen, der gør noget ved det. Før det er for sent. Og man skal selv regne det ud, når man lige pludselig går der nede i Rema 1000 og skubber en vogn med en op i vognen, der skriger, og en der i hånden, der tigger om slik, og en tredje er drønet ned ad gangen for at smadre et eller andet. Og lige pludselig der vil det slå dig sådan lidt, wow, det var vist en overdosis. Men hvad gør vi herfra? Det er jo ikke coke, du er blevet afhængig af, vel? Det er ikke sådan 6 måneder af rehab, så er du ud af det. Nej, når det er børn, så er udtrapningen 18 år. Sur røv. Men mindre du lige tæver den en gang, så kan kommunen gøre det lidt hurtigere. Ja, der er nogen, den joke hænger lidt længere på end andre, ikke? Fordi, og så det er meget sjovt, men det er satan heller ikke helt dumt. Ja, fordi det er, altså, børn er sgu ligesom narko. Hvis du reagerer hurtigt nok, så kan du også bare skylle den ud i toilettet. Men virkelig, og det er ikke fordi, jeg skal ikke være så grov. Du må godt lave et barn, altså hver sin fetish. Men bare lad være med at lade, som om du gør mig en tjeneste. Der er venner, der er sådan helt, nu har vi fået en lille Pernille, fordi samfundet skal jo køre videre. Og sådan, det er der styr på. Altså, de laver rigeligt af dem ude i Asien. Altså, vi kan bare importere dem færdige. Der er nok mennesker, altså, du skal ikke lade, som om det der, det er en del af løsningen. Det er en del af problemet. Og den tale holder jeg gerne til enhver barndåb. Det, der undrer mig, er, at vi er det klogeste dyr på planeten, og vi kan ikke finde ud af at holde vores antal nede. Det giver ikke mening, når der er andre, der godt kan. Altså for eksempel pingviner, som umiddelbart ikke virker særlig skarp. Altså en fugl, der ikke kan flyve og bor det ærgerligste sted nogensinde. De har regnet ud nu, at når der ikke er mad nok til at understøtte flokken, så finder de sammen i homoseksuelle forhold. Det er genialt, mand. Og det har en pingvin regnet ud. Bare ved at gå hen til kanten af isen, og der er kraftedeme ikke mange fisk. Jamen, så bliver det også 2 i år, Paul. Det er også nemt for en pingvin. Kan vi godt, Dennis, du ligner alligevel min eks. Og i mellemtiden så slås mennesker mod homoseksualitet, fordi ingen tør fortælle Putin, han er dummere end en pingvin. Altså. Og pingvinerne hygger sig bare sådan lidt, tjek det ud, mand. Jeg dunker Paul. Ja. Han kan ikke lægge æg. Jeg ved det. Nemlig, mand. Jeg siger det videre. Sig det sgu da videre til de andre, mand. Ja. Dennis, kunne vi bytte på et tidspunkt, eller? Ro på, Paul, ikke? Vi er pingviner. Små skridt, du ved. Jeg har trænet mine mavemuskler så meget til den joke. Jeg har for nylig købt mig en lejlighed. Ja, ejerlejlighed. På Frederiksberg. Hvem er børnevoksen nu, far?
Og det er så åndssvagt, fordi nu har jeg så en grund til at gå og bekymre mig om økonomien. Fordi, god grund, altså, fordi den kører ligesom min mormor. Langsomt, men sikkert. På vej mod endnu en ulykke. Det gør den virkelig, fordi min lejlighed er steget i værdi de sidste 2 år, siden jeg købte den. Og jeg fatter det ikke. Altså, jeg er med på udbud og efterspørgsel og sådan noget, ikke? Men der er ikke produktion på bunden af vores samfund overhovedet til at medføre sådan en værdistigning. Og punkt 2, den er ikke blevet pænere, siden jeg flyttede ind i den. Det er så fuck det der. Det er fordi, vi har et samfundssystem, hvor at private banker poster 100 milliarder kroner ud i systemet hvert år. Og hovedparten af de penge rører direkte ind i passive investeringer, såsom boligmarkedet. Så derfor så får min lejlighed og andre boliger den her mærkelige Julia Sangenbergske effekt, hvor de bliver mere værd, jo flere der har været i dem. Og den er lidt, det er ikke en joke på slutty damer, vil jeg lige sige, men det handler mere om, at det virker som om, at klatretøsen lurede ret hurtigt, hvordan man kravler op ad den sociale rangstige. Gjorde det ikke? Hun ligesom kiggede sådan her, Wulff, Sebak, Bentner, hey. Hvis hun fortsætter den der, så får prins Christian en alvorlig fed konfirmationsgave. Men det er sådan lidt fucked. Grunden til, det her sker, er fordi, altså det er jo til at se, at det ikke er stabilt overhovedet. Men der er nogle mennesker, der bare stadig lever i sådan en Disney-agtig økonomi, hvor man sagtens kan være rig og fed, og så alligevel så synes alle undersåtterne også, at man er totalt dejlig, fordi man bare spreder pimpstøv over det hele, og alle har en kæmpe fest. Og så hænger det sammen ind i Lars Seiers hoved. Og det irriterer mig i helvede til, fordi nu er jeg blevet sådan lidt ældre og lidt rødere, og så, jeg kan ikke engang så levernes konge længere. Fordi det er gået op for mig, at Mufasa er det største kapitalistsvin i verdenshistorien jo. Jeg er vokset op med det lort. Helt seriøst, han sidder deroppe på kongeklippen, kigger ud over sletten, kigger på Junior og siger, en dag Simba, der bliver alt det her dit. Ikke et ord om arveafgift eller noget som helst. Bare nej, hele lortet, det er vores. Og så kommer han med hans bullshit-livets cirkeltale. Med sådan, ja, vi æder antiloperne, men når vi dør, så bliver vi jo til det græs, som antiloperne spiser. Og jeg sidder og ser filmen sammen med mine nevøer, Sebastian og Valdemar, 10 og 7 år henholdsvis. Og jeg kan ikke lade være med, at han kommer med den der tale, bare råbe, fuck dig, Mufasa! Hvor meget græs bliver du til, for helvede? Hvordan hænger det sammen ind i hovedet? Du æder 20-30 antiloper om året. Hvordan fandt med mindre, at dit royale kadaver bare dækker Serengeti i det fineste sativa skunk, så kan du sgu da stikke det der græs for antiloper-regnskab skråt op i din egen cirkel, mand. Og ungerne er ikke super meget med på min tolkning af filmen. Altså. Sidder og taler for døve ører. Kan du ikke, hvem uden for Hellerup Kommune køber det trickle-down bullshit, hva' Sebastian? I det mindste fortæller han ikke antiloperne, at de selv en dag med tiden kan blive løver, men derudover... Er du der? Jamen, og hele den film... Undskyld, men... hele filmen prøver at få den onde bror Scar til at fremstå som Hitler. Men det er sgu da Mufasa, der har taget en hel befolkningsgruppe i sit samfund og bare skubbet ud til siden og puttet i deres egen ghettoer. Og sådan, de hyæner, de skal derover. Og så længe der er vand i vandhullerne og infrastrukturen kører, så er resten af savannen pisselig glad. Jeg ved ikke noget om hyænerettigheder. Det her smager dejligt. Altså... Men helt seriøst, mand. Da Mufasa dør, ikke en tårer. Det er jeg færdig med at græde af. Og det er jo klart, når hyænerne så er derude og vildt desperate, så kan enhver bare komme ind og udnytte dem, og så kommer Scar ind og sådan, hey, stem på mig, jeg er ikke Mufasa, yeah. Og så er de sådan, hey, det er en god pointe, det der. Det var det samme, der fik Thorning valgt tilbage i sin tid. Jeg er ikke Lars Løkke, hey, god pointe alligevel. Men så meget Helle Thorning, så har Scar ikke skide meget styr på statsforvaltning, så derfor så pludselig er Serengeti tørlagt. Og så venter alle på, at Uffe Elbæk kommer ridende ind på et vortesvin og redder festen. Og i den forbindelse skal jeg gladeligt spille rollen som Pumba. Ja, griner og græd, nu bliver den endnu mere alvorlig. Fordi så skete der det for en 1,5 års tid siden, at jeg lige så stille fik åbnet for det her med, at jeg kunne blande mig lidt mere i samfundet, frem for bare at lave jokes. Og det skete blandt andet ved, at Godmorgen Danmark inviterede mig i studiet. Og deres idé var, at jeg bare skulle stille mig foran et kamera, og så kunne jeg få lov til at brokke mig over hvad som helst i 5 minutter. Jul i februar! Så tror jeg nok lige medieluderen kunne finde ud af at sætte et vækkeur.
Så jeg kommer ind i Godmorgen Danmark, og så går jeg bare i gang med at brokke mig over ting. Og så lige på det tidspunkt, der brokkede mig så også over salget af Dong til Goldman Sachs. Hvor jeg lavede sådan en simpel sammenligning, synes jeg selv, hvor jeg sagde, jeg er ligeglad med, om det her det er en god handel. Det er det ikke. Jeg er ligeglad med, om det er en god handel. Det er Goldman Sachs. Vi ved, de er nogle narrøv. Vi skal slet ikke handle med dem. På samme måde som hvis nu Brian Sandberg gerne vil sælge mig en bil. Så vil jeg være ligeglad med prisen. Jeg skal ikke lege med Brian Sandberg. Jeg tænkte, den sammenligning er der ikke nogen, der kan blive sur over. Men så viser det sig, at Brian Sandberg er meget mere nærtagende, end jeg lige troede. Og står meget tidligere op. Jeg har helt tydeligt pisset på hans sukkermad den morgen der. Han har stået med en eller andens lille tog i en cigarklipper og set morgen-tv, så bare kaldte han mig lige nar ham der. Det er også for, alle er med på, hvem Brian Sandberg er, ikke? Jeg er sådan en rocker-reality på samme tid. Sådan lidt penis Michael, bare med vold i stedet for pik. Og det undrede mig så meget, fordi Brian han var skidesur. Samme eftermiddag kunne jeg se på hans Facebook-væg, at han havde smidt et lille videoklip op af mig, der sagde det her. Og han var rasende. Han var stiktosset, og jeg tænkte bare, wow, ikke engang Brian Sandberg vil sammenlignes med Goldman Sachs. Undskyld, men så er du fandme en lortebank. Selv rockere synes, dine lånebetingelser er lidt dodgy. Og så skriver Brian så, det er en meget dømmende holdning, han har. Du rocker? Det er ikke svært at dømme dig. Du har ikke fået de der rygmærker, fordi du kunne været over for rødt et par gange, og nogen har tænkt, sikke en crime writer, han skal med i Læderbølleklubben. Og så skrev han så også, jeg aner ikke, hvem idioten er. Aldrig har jeg været så glad for, at nogen ikke kendte mig. Normalt bliver jeg en lille smule skuffet, hvis folk ikke lige ved, altså jeg har ikke kastet alle de høvdingebolde og trukket alle de bingotal for sjov jo. Men lige når det gælder organiserede kriminelle, så er det faktisk rigtig fint at være anonym. Lige en til en eller anden kæmpe idiot skrev, det er Anders Stjernholm, og taggede mig. Tak for lortstik og svin. Det er også nemt at være på nettet, ikke? Men jeg synes, det der sådan virkelig summede i mit hoved der, det var det her med, at Brian var sur over at blive brugt i en negativ sammenhæng. Hvor jeg tænkte, så bør du da egentlig nok lige genoverveje dit karrierevalg som rocker. Fordi jeg er der ikke nogen, der kan lide jo. Og det er da fair. Altså, hvis du tjener fedt og skattefrit på stoffer og trusler og andre menneskers ulykke, så må du finde dig i, vi ikke synes, du er super fed. Noget for noget. Men så tænker jeg alligevel, Brian har solbriller på indendør. Hans selvindsigt er ikke alt for høj. Og samtidig som sådan en chefrocker, så er du jo aldrig nede i detailledet af forretningen, hvor du ser de junkier, hvis liv du ødelægger. Det er de jo ikke i nærheden af. De sidder bare og kan se salgsstatistikkerne og sådan helt, hey, 95% af alle vores heroinkunder kommer tilbage. Det er en god kundetilfredshed. Og derfor irriterer det mig. Derfor punkt 1, altså stofferne skal ud af deres hænder. Det kan jeg slet ikke holde ud. Og det irriterer mig helvede til, når jeg tager på staden for at købe joints, at jeg ved, at der ryger måske nogle mønter ned i bandelommer. Det er sådan ambivalent forlemmelse. Og der kan jeg godt mærke, der trænger vi til noget svanemærket pot. Jeg vil gerne have en eller anden mærkningsordning, noget Englemark, Fairtrade, økologisk miljøstemplet pot, hvor man ligesom ved, det her det har kraftedeme ikke været nogen rockerhænder, og bunden nede på Lolland har fået en fair sorte penge for sit arbejde, så han har en chance for at flytte fra Lolland, eller et eller andet. Altså, hvad end han nu drømmer om. Det skal vi fandme bruge. Altså i hele taget gad jeg godt at have, at vi havde en større legalisering omkring ting. Altså fordi alkohol og rusmidler, jeg ser det som det samme. Det er fremmedlegemer, vi putter ind i kroppen, og så får vi en griner-effekt ud af det. Og som sådan synes jeg godt, måske vi kunne behandle det som medicin, og smide indlægssedler på hele lortet. Men det tror jeg ikke lige danske bryggerier er klar på. Så bliver sådan en øl lige pludselig pisse tung. Bare hele bivirkningsafsnittet, det er bare ring 1,5 meter. Hvad helvede, graviditet, seriøst? Men altså, jeg synes, det er så irriterende, at alkohol er sådan det eneste, der er socialt acceptabelt. Muligvis på nær pot efterhånden. Ja. Det er det eneste, der er sådan socialt acceptabelt at drikke, og sågar overdosere på. Det synes folk jo nærmest er hyggeligt. Se, Paul, han brækker sig. Nu stjæler han en trafikkejl, det er nærmest nuttet. Så har vi det at tale om i morgen. Men hvis en eller anden i en LSD-kog er sådan helt, den lysegrønne giraf snød mig i kalder her. Så bliver folk bange. Og sådan helt, han er okay, ham der. Ja, han er bare en dårlig taber. Og til synligheden er pivringen til kalder her. Altså, man fanden taber til en giraf, de kan ikke engang holde på kuglerne.
Her forleden i et svampetrip fik jeg til gengæld tæsk af en grævling. De er lidt vilde. Mærkelig god talforståelse af en gnaver. Nej, vi trænger sgu til at åbne lidt op for det marked der. Altså, selvfølgelig er det også farligt og sådan noget der. Og jeg skal heller ikke stå her og sige, at hash er fuldstændig uden konsekvenser. Bevares. Altså, der vil jeg da gerne advare om, at det er da også gået galt for mig nogle gange. Der var forleden, der sad jeg og røg, og så kunne jeg godt mærke, nu er det måske nok. Fordi lige pludselig så jeg TV2 Charlie. Og jeg følte mig ret godt underholdt. Og der er flere erfarne rygere herinde, som godt ved, hvor jeg er på. Altså, hvis det sker for dig, så er det tid til at slå bak. Hvis Meyerheim siger et eller andet, og din umiddelbare reaktion på det er... så lægger du jointen fra dig og ringer efter en ambulance. Men jeg gad godt, at vi prøvede at åbne sådan lidt mere. Ideelt set måske, så efter svensk forbillede, så laver nogle butikker, hvor vi køber alle vores rusmidler. Alt efter, man kan håndtere og tage. Og så kan man ligesom gå ned til narkobolaget. Og så skal du til fest, du kommer ned. Nu skal du høre, Marker, jeg skal til bal, og nu skal jeg kigge på, hvor fucked up jeg skal være. Fordi hvis man havde alle de valgmuligheder, hvor mange ville så egentlig gå ind på narkobolaget og bare kigge sådan, nå, jeg står og overvejer, om du har et eller andet, der kan få mig til at mumle som Brian Nielsen og danse som Jesper Skibby. Nu skal du se, prøv at drikke den her flaske vodka, så vil du også finde Camilla Plum lækker. Nå, men super duper, altså. Hvem vil købe det? Men tilbage til Brian. Det er jeg slet ikke færdig med. Det, der er vildt, er, at Brian har jo fans. Mennesker, som oprigtigt lytter til ham. Altså, han har 16.000 fans på Facebook. Mennesker, som er sådan helt, hey Brian, du har styr på dine ting. Fuck byretten. Hvad er loven også for noget? Det er sådan noget, de skriver derinde. Og jeg tænker, det kan da ikke være rigtigt. Og det er jo ret tydeligt, at internettet har den her effekt, hvor at spader kan hænge ud med andre spader, uden aldrig nogensinde at finde ud af, at de er spader. Det, jeg kalder Justin Bieber-effekten. Fordi det er det samme, når Justin logger på Twitter, så er der også bare milliarder af fans, og bare, Justin, du er den bedste musiker i verden. Og så finder han nok ikke ud af, at han ikke lige er i top 10. Altså, jeg tror, hvis Hitler havde en Facebook-væg, ja, nu skal vi den vej, så ville den jo også være fyldt med lovers derinde. Bare 80.000 mennesker. Bare, Adolf, du har styr på dine ting. Fuck Churchill. Hvad er jøder også for noget? Og bare himle op der. Og det, der er vigtigt, grund til, at jeg siger det her, fordi det er ikke super stærke jokes, det er jo, at Brian forhåbentlig en dag ser det her, og finder ud af, at jeg kan sammenligne ham med lige, hvad fuck jeg vil. Og han bare skulle have lavet sig nøje med Goldman Sachs. Jeg sidder og arbejder på en bid om kønsvorter, og jeg er ret sikker på, hvad de minder om. Og så vil jeg elske at se, om han bliver mest sur over sammenligningen med Hitler eller Justin Bieber. Du tænker Bieber. Nå, men min hovedpine med Brian var slet ikke slut på det her tidspunkt, fordi så sker der så det i efteråret, at jeg er fuld og i byen. Shocking. Og så er jeg inde på noget, der hedder Søpromenaden, hvor jeg skal ud og pisse. Og så der er kun én bås, og så er der et pissoir. Og jeg kan bedst lide at komme ind i sådan en bås der, så jeg hiver lige døren, og den virker til at være lukket. Men jeg virker også til at have fået nogle snaps, så jeg prøver lige igen. Og så, den er så lukket, og det er der en fyr bagved, der lige bekræfter mig i ved at råbe, fuck dig, mand! Og jeg tænker, okay. Og jeg tænker, undskyld, det beklager jeg meget. Især fordi han er sådan en type, der udtaler fuck med Å og R. Sådan, fuck! Altså, nærmest som en høne, der lægger et lidt for stort æg. Fuck! Et stort æg. Så jeg stiller mig ved pissoiret i stedet for, og så ret hurtigt kommer han ud derfra. Og jeg tænker, jeg smider sgu lige en undskyldning mere, for en sikkerheds skyld. Og siger, beklager, Marker, jeg troede, du var en af mine venner. Og så ser jeg ham så, og han er sådan en lille, lavstammet, skaldet fyr med hvidt motherfuckerskæg og en tatovering under øjet. Og så en sort t-shirt på, med hvad der skulle vise sig at være et Hells Angel-logo. Og han kigger så på mig, og godtager ikke rigtig min undskyldning, fordi han vælger bare at sige, du skal bare holde din fede kæft! Ja. Se, jeg har aldrig fået tæsk. Nej, det undrer også mig. Bare roligt. Jeg fatter det heller ikke. Og jeg tænker også, at den win streak kan ikke fortsætte meget længere. Men jeg har ikke været udsat for så mange af de der situationer, og det, der åbenbart sker, det er, at jeg reagerer logisk. Og kigger på ham og siger, jeg synes, du overreagerer.
Det synes han så overhovedet ikke, han gør, fordi han vælger lige at tage mig i nakken, banke mit hoved ind i væggen og sige, hold dit fede kæft! Heldigvis ikke så hårdt, men nok til, at jeg tænker, jeg pakker lige gradet væk. Jeg var ikke begyndt at tisse endnu, min blære var stukket af. Nej, det bliver en anden gang, Sternberg. Og det er ikke fordi, at jeg skal lave jokes om rocker og penisstørrelser, og det er, jeg har heller ikke nogen John Holmes, men det kunne godt være, at synet af mit udstyr var ekstra vand på møllen. Så jeg tænker, den tager vi lige væk. Og så gentog jeg min pointe om, jeg synes, du overreagerer, og prøv lige at opføre dig ordentligt. Det er ikke i orden, det der. Og han gentager sin pointe om, at jeg skal holde min kæft, og jeg siger, opfør dig ordentligt. Og så bliver vi ved med det i et par minutter, indtil vi begge to indser, at det er nok rimelig dumt. At jeg står og prøver at få en rocker til at opføre sig ordentligt, og han står og prøver at få en komiker til at holde kæft. Og derpå smider han et nyt argument på bordet, som er, at han hiver fat i det her lille logo og siger, ved du ikke, hvem jeg er? Ved du ikke, hvem jeg er? Og der står jeg med et kæmpe problem. For jeg aner ikke, hvem han er. Men samtidig er det ikke noget, jeg har tænkt mig at fortælle ham. Fordi jeg ved jo godt, hvor skuffet jeg bliver. Når folk ikke ved, hvem jeg er. Og ham her virker ikke som typen, der takler nederlag særlig godt. På trods af, at han nok har været udsat for en del af dem. Så det vælger jeg at tie stille om, og i stedet for, så slår vi over i sådan en fuck dig, ja, fuck dig-agtig diskussion, indtil han smutter. Og så står jeg tilbage. Sådan helt rystende, og virkelig sådan, faktisk grinende og grædende på samme tid. Nå, hvad fanden skete der lige der? Indtil jeg tænker, hey, båsen er ledig. Så der hopper jeg ud og står helt adrenalinpåvirket og chatpisser, mens jeg prøver at forklare for mig selv, hvad fanden der lige er sket. Og så står jeg og tænker, nå, men han er jo rocker. Det kan jo være, at han har haft en lidt skodagtig barndom eller et eller andet, og haft en nederen far måske, som tævede ham, eller hvad ved jeg. Og så har toilettet ligesom været hans fristed, hvor han jo kunne sidde i fred. Og det har han så også troet den her gang, og så har han siddet derude og måske lige haft et par baner coke på et spejl, jo. Det gør man da også nogle gange, det var lørdag, jo. Altså, og så hiver jeg i døren, og så snubler spejlet, og så er der kun én bane tilbage, så han får kun ét næsebord fyldt, ikke? Og så måske er han multitaskende, så han er i gang med at pølle, og så pludselig hiver jeg i døren igen, og så kniber man lige sammen i ringmusklen og kommer til at klippe en pæl over, jo. Og så har han kun sådan et lille stykke tilbage i endetarmen, som ikke er tung nok til at komme ud længere, fordi tyngdekraften er ikke med på den, så nu ligger den bare svupper frem og tilbage i nummeren, og det er jo ikke rart, når du lige har taget et skuffende coke-hit, men hvis bare han havde fortalt mig det, så havde der været noget forståelse. Men jeg vælger så at skrive om det her møde på Facebook, fordi jeg er rasende over, at han opførte sig sådan. Og Metro Express vælger at skrive en historie om det, hvor de så lige citerer mig for at sige, at jeg har lavet materiale eller jokes om Brian Sandberg, og om, at jeg hader rockere. Ja, den smuttede lige i min citat-checking. Og det ser Brian Sandberg selvfølgelig så, og smider op på Facebook, og siger, at nu stikker jeg næsen for langt frem. Og han skriver, jeg aner ikke, hvem han er. Det er så meget dejligt, Brian har sådan en guldfiskehukommelse. Og så skriver han så, at jeg nu stikker jeg næsen for langt frem, og slutter af med et citat, der er, hvis du leger i vandkanten, må du forvente at blive våd. Ja, det var ikke den fedeste tirsdag. Men de sidder og jeg læser det der og tænker, hold da kæft. Jeg vælger så, der er sket det siden jo, at Brian er blevet smidt ud af Bandidos, fordi han bagte lidt på en af de andres damer. Så hvis du leger i trussekanten, kan du åbenbart også godt blive våd. Men jeg vælger så at blande mig lidt inde på hans væg og siger, hey Brian, det der, det synes jeg ikke er helt fair, men lad mig da lige klarificere. Jeg hader ikke rockere, fordi jeg hader ikke mennesker. Jeg hader konceptet rockere, jeg synes, det ærgerlige findes. Ja, jeg ved det godt, det er heller ikke den fedeste fredstue, jeg kyler hen over hegnet. Det er det ikke. Men stadig, altså... jeg skriver så til Brian direkte og siger, dude, at det der noget, jeg skal tolke som en trussel. Og så er han helt vildt sød og skriver, nej. Men når du skriver sådan der, så rammer du måske også nogen, der ikke har så meget hjerne. Ja, den er ret spændende, ikke? Og der har jeg så faktisk tjekket med eksperter, og det er faktisk sådan, at blandt rockere og organiserede kriminelle i Danmark, så er Brian faktisk blandt de skarpere. Ja, der ved jeg heller ikke, om man skal grine eller græde. For hvordan helvede hænger organisationen så sammen? Men bare rolig, altså, I er helt mørke på den her optagelse. Det er kun mig, han kan se.
Men det, der så skete, det var faktisk, at jeg fik nye fans ud af det her, inde på Facebook. Ikke nogen, der gad mig, skal lige siges. Der kom en fyr ind på min Facebook-væg, der hed Ole Mutant Henriksen. Som jeg kunne godt se lige med sammen. Jeg tror sgu ikke, han er en af mine fans. Jeg tror, han måske bedre kan lide Brian. Fordi på Ole Mutants Facebook-profilbillede, der står han helt skaldet på en strand med kæmpe store muskler og et par douchebag-briller. Og jeg gætter på, det er Thailand. Og ser rigtig skræmmende ud. Det er rigtig fint. Og så kommenterer han et indlæg, jeg har omkring politikerlønninger. Og jeg tror ikke, han har læst det. Fordi han vælger bare at skrive, Anders, du er kraftedeme så dum. Jeg håber, du en dag går under et stillads, og en stiv polsk stilladsarbejder taber en lægtehammer. Nå, men tak for det indspark i debatten, Ole. Og der kigger jeg lidt på ham, Ole Mutant Henriksen, og tænker, jeg tror sgu ikke, han hedder Mutant. Jeg tror bare, Ole færdes i en verden, hvor det ikke er super fedt kun at hedde Ole Henriksen. Så han har lige måttet se sig nødtaget til at revidere lidt i det navn der. Og som han står på den strand i Thailand, der ligner han da også lidt en muteret cremebøsse. Så fair nok. Og så tænker jeg, Ole har sgu da fortjent et svar, hva'? Det skal ikke lade sig hedde. Så jeg går ind og kommenterer, og tagger ham lige og skriver, Ole Mutant Henriksen. Og så selvfølgelig, som den store fede idiot jeg er, så går jeg lige ind og fjerner Mutant. Så der står, kære Ole Henriksen, du kan ikke lide mig. Fair nok. Men hvorfor er stilladsarbejderen polak? Kan en helt almindelig overenskomstlønnet, alkoholiseret dansk stilladsarbejder ikke tabe den lægtehammer nøjagtigt lige så tilfredsstillende? Og så sker der noget fantastisk. Ole vælger at svare. Og skriver så noget af det værste, han nogensinde har læst, da han bare svarer, at det havde været for flabet at kalde ham bulgar. Nå, du har bare sådan en rangliste af nationaliteter, du ser ned på. Okay, super. Og der slår det mig, som den lille kulturradikale hippie-type, jeg er, så, og det tror jeg også mange af jer er, vi kommer ikke under. Det, som Ole ligesom oplever her, det er jo, at han deler et had til mig med nogle andre mennesker. Og de hygger sig med det. Og vi sidder også meget hyggeligt her, og hygger os med at hade Brian jo. Det må vi da give den, altså. Vi sidder her og tænker, coke-sniffende voldsmænd, og de sidder ude i Hvidovre og tænker, de tæver nærmest ikke nogen, og sniffer næsten ikke noget coke. Få jer et liv for helvede, ikke? Og der kommer vi ikke udenom for os sådan, kulturradikale typer, at vi må give had, at det virkelig har en evne til at bringe mennesker sammen. Det er virkelig vildt. Og det lærte jeg allerede meget tidligt, da jeg var et lille barn i Fredensborg, Nordsjælland. Fordi jeg boede på Nørdomsvej, og den nemmeste måde at få venner på Nørdomsvej, det var ved at svine dem ude for Kovangen. Det var simpelthen så nemt bare, Kovang var fucking røvhuller, mand. Ikke andet end voldtægtsmænd og telemarketing-sælgere derude. Og så var alle folk, fuck Kovang. Og så, der var Maglegårdsvej. Ja, Maglegårds, det var lidt længere ude. De var ikke så mange, men dem de fucking var. Hold da kæft, der Claus Tenvæske og holocaust-fornægter Jeppe. Fucking røvhuller. Jamen, det var helt vildt, ikke? Og så, men det, der så skete, der var, at min bror lærte mig på et tidspunkt, at nu var de okay, de drenge der. Fordi nu kom gutterne fra nabobyen Humlebæk ned i ungdomsskolen. Humlebæk, mand! Kraftedeme ikke andet end selskabstømmer, der snyder i Stratego. Fy for satan! Altså min min sympati for holocaust-fornægter Jeppe kunne ligge på et lille sted. Men han var trods alt ikke fra Humlebæk. Altså, så der lærte den ligesom, jo større en enhed vi er, jo mere går det, at folk er forskellige. Det er ligesom, man kan sidde på en bar, en københavner og en jyde, og hade hinanden, og i det øjeblik, der kommer en svensker ind, så er det sådan, you and me, buddy. Fuck ham her, ikke? Det er også det, der holder EU sammen. Fordi umiddelbart så er folk sådan lidt, EU, jeg ved ikke rigtig, polakkerne er med i det. Og så lige nu, så kan man sige, men vi har jo brug for polakkerne, så vi kan stå sammen mod Mellemøsten. Nå ja, for helvede, Mellemøsten, så er det som om, så er det okay. Og så når man lige at sige, vi har jo også brug for Mellemøsten, så vi kan stå sammen mod Kina. Nå ja, for satan, Kina! Det er så dejlig en mekanisme, det der, fordi den giver mig håb for fremtiden. Fordi så vil vi jo få fred på jorden, når vi en dag opdager liv i rummet. Og bliver enige om, at de er nogle kæmpe røvhuller, mand. Hold da kæft, nogle trearmede fucksvin, der bare ser curling hele tiden. Hold nej. Jamen, det bliver så hyggeligt, og jeg kan se overskrifterne for mig bare sådan noget. Jøder, kristne og muslimer er enige. Marsmænd sutter. Paven udtaler sådan, ja, de tror på noget rigtig fjollet. Det er det, vi har brug for. Og nu skal der ikke være nogen hemmelighed. Jeg er ikke super glad for religion.
Jeg synes, det giver os en mærkelig undskyldning for at bevare nogle åndssvage regler og dogmer i vores samfund. Og jeg synes, en af dem, der virkelig kan få mig til at grine og græde, det er mennesker, der tror, at de er nødt til at klippe deres børn i pikken. Ja, jeg beklager, nu har vi hygget os. Nu gør vi lige det her. Jamen, jeg synes, det er så vildt. Og de kommer med argumenter om, at men det handler om religionsfrihed, når vi lige med kirurgisk indgreb pådutter et barn en bestemt religion. Det er det mærkeligste argument på den her side af Inger Støjberg. Men bare kald mig hardcore, men jeg er typen, der mener, at religionsfrihed burde tilhøre alle, ikke kun voksne. Det er sådan en meget simpelt sag, og der var nødt til at sige, jeg er på den fløj, der gerne vil have et forbud mod omskæring af mindreårige. Når først du er 18 og myndig, gå amok. Der er jeg ligeglad. Altså, gå helt tosset. Du må kløve den på langs, eller at gå Gordon Ramsay på den som en agurk. Fuldstændig, du gilder også, men det er jo klart, de mennesker, der tjener på at omskære børn, de synes ikke, det er verdens fedeste idé, fordi de ved også godt, at hvis de skal overtale en eller anden sådan sen teenager til, at nu skal der klippes i dillerfar, så skrumper markedet nok en kende. Når man pludselig står der voksen, og nu skal vi, virkelig? Lige nu? Okay. Og vi har ikke et eller andet omvendt ritual med, hvor I kan lægge noget til, eller nej. Vi skal fjerne. Okay, ja, super. Der tror jeg, der har man jo også været igennem nogle vitale teenageår, hvor man har fundet ud af, hvad den forhud gør ved en gang onani. Det bliver altså mærkbart nemmere af det. Og så er der så nogen, der påstår, at der er fordele ved at være omskåret. Altså, det skulle være mere hygiejnisk. De skulle smage bedre. Står jeg her og faker, jeg ikke ved noget om. Men der synes jeg, der er man lige nødt til endnu en gang som mand lige at lave en cost-benefit-analyse og tænke på, hvor meget knaller jeg, kontra hvor meget gokker jeg. Og med mindre du er Christoffer, så tror jeg bare, at den forhud får lov til at blive lige, hvor den er. Det, der så sådan, kan irritere mig nu, hvor jeg er gået ind i den her debat, det er, at os, der går ind for forbuddet, vi bliver pludselig skudt i skoene, at vi er intolerante eller racister, og at vi ser ned på muslimer og jøder. Har sådan et, nej, jeg diskuterer slet ikke det her med muslimer og jøder. Jeg diskuterer det med imamer og rabbinere, med præster, som insisterer på at fastholde en masse traditioner og dogmer, og fastholde en respekt omkring nogle gamle fjollede tekster, fordi det er det eneste, der sørger for, at de stadigvæk har en status i samfundet. Det er derfor, de stadig har agtelse og decideret indkomst. Så derfor så fastholder de benhårdt og skærer børn i pikken. Og det skal de da gøre så desperat, de overhovedet kan, fordi de ser jo, hvilken status danske folkekirkepræster har, og det har de ikke lyst til at ende på. Altså, de ved jo godt, i det øjeblik, man lige pludselig ikke behøver at skære junior i pikken, så begynder folk at stille flere spørgsmål, sådan, om behøver jeg så heller ikke at skulle bede hele tiden, og behøver jeg heller ikke at betale din løn, fordi så kunne det også være meget hyggeligt. Og så lige pludselig, de har jo ikke lyst til at være sådan en folkekirkepræst, hvor man bliver sådan en pauseklovn til familiefesterne. Nå, nu har vi fået lille Patrick, og så er det jo kutyme, at en eller anden nar i en krave, han lige drøber noget vand på ham og siger en trylleformular. Det er også meget kært. Altså, men det er fint nok, at I er lidt desperate, men lad være med at smide hele jeres folkefærd op foran mit øje og sige, at jeg er racist eller sådan noget der. Det er så mærkeligt. Jeg har meget respekt for jøder. De er ifølge videnskaben det klogeste folkefærd på planeten, altså højeste IQ-målinger overhovedet. Og vi skylder dem en tak for et utal af verdens opdagelser og fremskridt. Men jeg mister lidt af den respekt, når en eller anden gammel nar med en saks i hånden fortæller dem, at nu skal vi klippe lidt i junior, fordi ellers så er han ikke en del af himmelnæstens udvalgte. Hvem fanden falder for dem? Det gør Martin Krasnik. En mand, som er topbegavet og faktisk er ateist, men han har alligevel omskåret sin dreng, som han sagde, fordi han skulle føle sig som en del af et kulturelt fællesskab. Det er fandme noget af en skovsnegl og sluge for at være med i hulen, hva'? Hvad er det for en fucked up fællesskab, der insisterer på den slags? Og så, altså nok var Mulle i Zappa en lille pushover, men jeg tror ikke Sten havde fået den handel igennem. Ja, så klipper du dig bare lidt i pikken, Mulle, så hopper vi op og drikker en hindbærbrus. Jeg tror bare, du beholder den rokokopude pikfjæs. Altså, en del af kulturelt fællesskab. Hvem skulle udelukke nogen på grund af, hvordan deres diller ser ud? Så jeg bare stå, der kommer Josva med hans lange forhud, bare ignorer ham. Jamen, han skal ikke spille med. Altså, hvis du har et barn, der ikke inkluderer andre i deres leg, fordi at på grund af, hvordan deres pik ser ud, så har du et kæmpe problem, for så er du fandme en lorteforælder. Men det er du jo ikke. Du er bare faldet for den her gamle rabbinerhoslers lort om hans gamle tekster, fordi han åbenbart skal fastholde sin status i samfundet, og derfor er han nødt til at klippe børn i pikken for at holde forretningen kørende. Og så er det da klart, så er jeg og andre jo nogle narrøv, der står bag tryllekunstneren og afslører tricksene.
Og sådan en, nå, men han har kortet i den der hånd. Jeg kan se det lige derovre. Det er lige der. Det er lige der. Det er klør 5. Altså, og det er jo klart, at hvis det er et trylleshow, er det nederen, men nu er det religion og menneskers liv, så derfor så er det endnu mere alvorligt. Så jeg står der og siger, vi aner ikke, hvem der skrev Mosebøgerne, og Mohammed talte nok ikke med Gud, så I behøver ikke at klippe jeres børn. Det var så let. Det er som om, det får man ikke så meget tak for at sige. Og så kalder de mig intolerant eller racist. Jeg tænker, nej, det er som om, det ikke rigtig bider, når en mand, der klipper i børn for penge, kalder mig et dårligt menneske. Altså, da Rudi Frederiksen snød børn, havde han i det mindste klasse nok til at give dem penge for det. Ja, det var en af dem, jeg tænkte længe over, om den skulle med. Det skulle den. Det, jeg synes er så irriterende ved alt det her, det er jo, at mange af de her dogmer, sådan set de fleste af dem, alle homohadet og kvindeundertrykkelsen og omskæringsreglerne osv., i alle religionerne, er oprindet fra Mosebøgerne, som er, retarderet. Der, hvor vi har fået de 10 bud, og så de 72 andre bud, som vi efterhånden har redigeret væk, fordi dem mente Gud ikke rigtigt. De ironiske bud. Det må være noget i den retning. Altså, det er der, hvor at alle de fjollede regler er sådan noget med, hvis du tæver din slave, og han dør, men det første er et par dage senere, så behøver du ikke at lave noget offer eller lignende, fordi det er jo, quoting the Bible, dine egne penge. Ja, den har Folkekirken ikke lige prædiket for nylig. Men det er ikke så vigtigt med alle de der regler. Den vigtigste regel i hele Mosebøgerne, det er den om, hvor meget præsterne må beholde af dit offer. Fordi alle reglerne, det er sådan noget med, hey, så koster det en halv ko, når du har dummet dig på den her måde, og så meget, når du har dummet dig der, og hvis du har haft menstruation, så er det 2 duer og sådan noget. Fordi det er jo også at dumme sig. Altså, og så ikke mindst regler om, hvor meget må præsterne beholde af dit offer. Hvor meget må de æde af det mad, du bare kommer og offre. Og præstejobbet var et job, der eksklusivt var til Moses og hans familie. Den mand var den største hustler i verdenshistorien. Det er så godt solgt, det der. Det er helt vildt. Han får Stein Bakker til at ligne sådan en Roma, der står inde på strøget med 3 kopper og en bold. Altså, det er så vildt solgt. Og det var jøder, han snød. Det er bevisligt klogeste folkefærd i verden. Og nogle mennesker, der i hvert fald ifølge rygterne er rimelig gode til at holde på deres penge. Og Moses har bare været ned fra et bjerg og kigget på dem og svaret, nu skal I høre, drenge. Jeg har lige talt med en brændende busk, og I skylder mig en lammekølle. Ej, de bedste regler, det er jeg nødt til at tage med, de bedste regler, det er godt nok reglen om, at når du har menstrueret, så koster det 2 duer. Hver måned. Og den ene af dem må præsten spise. Det er en vild regel at sælge. Hvor jeg tænker på at bare skulle håndholde den. Hvad er kælling? Er du færdig med at være besværlig? Hvor er min aftensmad? Kan jeg godt forstå, at vi har droppet nu. Altså, en ting er, hvis man tænker, at du er lidt muggen inden menstruationen, så bare forestil dig bagefter, når du skal ned på stokkespringvandet og jagte fjerkræber. Kom nu her, mand. Direkte tilbage i PMS-land. Altså. Men det vil være smart. Der vil ikke være så meget som en kylling tilbage på Kongens Nytorv. Jeg kan virkelig godt se os håndhæve den i den dag i dag. Mest fordi det vil betyde, at hver eneste præst i hver eneste kirke i hele København skulle starte hver eneste dag med bare at feje en syndflod af duekadaver væk fra trappen, før han overhovedet kunne komme ind. Bare kraften. Hvis I tror, at kirken er en smule kvindefjendsk i dag, så skulle I fandme se sådan en fyr med en sneskål midt i juli. Bare kraft. Hvorfor helvede har vi den her lorteregel? For penge? Nå ja, det havde jeg glemt. Det er sådan noget, der kan få mig til at grine og græde på samme tid. Lidt ligesom, når jeg vinder en diskussion over min moster, men ikke får nogen dessert. Eller når jeg bliver kokblokket af en, der hedder Woody. Eller når jeg bruger et kvarter af et helt stand-up show på at sige, at Brian Sandberg får for meget opmærksomhed. Eller når en eller anden nar kalder mig et dårligt menneske, mens han tjener penge på at klippe i børn. Eller når jeg vælger at ikke afslutte mit stand-up show på den bedste joke, fordi jeg insisterer på en eller anden artsy-fartsy resumering af alle emnerne. Tusind tak, fordi I kom i aften og lyttede til mig. Det var sådan en fornøjelse. Tak.